Hallo. Hallo. Ja, hvad er det? Det er Freedom Force. Det er det. Og det er sådan lidt. Det er lidt mærkeligt. Det var lige et spil, vi fandt, som vi tænkte, det ville vi prøve. Så vi har absolut ingen anelse om, hvad vi laver, men nu må vi se, hvad der sker. Prøv at se ham. Vi har sat os sammen til hinanden. Alien Warrior, prøv at se ham der. Fanden. Kæft, der er mange at vælge med. Det er udvidelsespakken. Third Reich, så jeg håber, vi skal til nogle nazier. Det er i hvert fald min plan. Ja, jeg var lige nødt til at gå ned under en Nazi General, Nazi Grenadier, Nazi Gunner, Nazi Rifleman. Nick Craft. Jeg kan ikke se forskel på Gunner. Nå, det er... det er ikke. Jeg tror, jeg skal være Nazi, man. Kan jeg mærke. Han er nødt til at være sådan Nazi Grenadier. Ja. Eller, medmindre man kan være Hitler. Jeg tror sgu, det er A-B-C-D-E. Nej, der er ikke noget med hoved, man. Nå, er vi ready? Så må vi se, hvad der sker. Jeg har ingen anelse om, hvad det her går ud på. Absolut ingen. Sådan der. Og så min anden... man skal vælge to mennesker, man ikke? Jo, to mand. Det er sådan en squad. Vi aftalte, at vi overhovedet ikke må bare kigge på det spil her, før vi begynder at spille det. Så vi er nok rigtig, rigtig dårlige til det. Så er vi... Hvad fanden er det her? Okay. Okay, sådan her styrer man. Venstreklik. Jeg tror, vi er mod hinanden. Det tror jeg også, vi er. Det havde jeg også tænkt. Diablo time. Der er vist en, der har hørt, at Diablo 3 er kommet ud. Hvordan skyder man? Oh, fuck. Ej, hvor har jeg ingen anelse om, hvad jeg laver. Det var ikke lige det, jeg havde forestillet mig, det var. You sir papers. Oh, det var ikke meningen. Så, ud med dig, lille fyr. Det bliver sgu nok også nødt til her. Sådan der. Nej, hvorfor kaster den så langt væk? Fuck, det er ikke godt det her. Jeg er ikke helt, hvad der sker. Det har jeg godt nok heller ikke. Det er fedt fejre. Oh, jeg fik en af dine. Kæft, den går ondt. Det var sådan en KO. Jeg fik lige ikke helt KO på det. Men ham her, han er jo fuldstændig for... Det skader mig ikke, det der is, tror jeg. See amigo. Walk! Good fight, good fight! Oh, fuck, det var ikke så smart. Det er som om min mand bare kan freeze dig. Hvorfor? Hvor kæft, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Du skal dø, skatter. Hvad gør det her? Hov, hvad fanden? Oh, you're going down, son. Se mig. What? You're ready. Ej, jeg ramte væggen. Hvad fanden healede du lige? Au, oh, fuck. Ja. Det var lidt lort. Okay, man skal passe på, at man ikke står bag noget. Au, det gjorde ondt. Fuck, hvor er min første en henne her der? Følg mig. Hvorfor er det, du kan flyve? Jeg ved det ikke. Ja, nu kom du op igen. Det her, det virker... Jeg forstår ikke helt, hvordan man kan tæve i det her spil, men hvordan er det, du kommer op hele tiden? Hvorfor kan jeg ikke flyve mere? Ej, gør sådan der. Ah, fuck væk. Min mand er russer. Så han går bare rundt en dør og går på noget. Oh yeah, flying. Fuck, det er jo ikke godt. Kan du også flyve nu? Ah, det kan ham her. Skadet fucking meget. Ja, ham der, han skadet fucking meget, men han kan ikke bruge det ret tid. Fuck. Jeg tror bare, det gælder om at
få jer ja, begge to lav på samme tid, så I ikke kan genopleve hinanden. Jeg kan godt lide, at der er sådan nogle nazi-flag oven i. Det er altså ikke nazi-flag, det der. Jo, inde ved mig er der. Det der, det er da ikke nazi-flag. Nej, det er det sgu ikke engang. Au, det var ikke godt, det der. Diablo-listo. Hvor fanden er I henne? Ja, lige her. Oh fuck. Nuclear Winter, sagde han lige. Move it. Hvorfor lavede min dame ikke om? Det gjorde hun også. Søs. Døde han? Døde han? Det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er lidt lort, det der. Fuck. Men han dør snart. Jeg kan ikke engang hive revival mere. Nå, det var det, du gjorde. Ja, det er nok sådan en ting, man har en, ikke? Men jeg kan ikke ramme dig, når du flyver rundt sådan der. Fuck væk. Oh. Man kan bruge sådan noget F1 og F2. Virker det ved dig? Ja. Sådan ikke det virker ved mig. Ah. Nå, det gør det vist alligevel. Døde du? Du mister sgu ikke engang liv. Kom så. Tager vi. Det her, det er jo fuldstændig fucked up. Ej, nej. Kan du overhovedet angribe mig? Hvad? Kan du overhovedet angribe mig? Ja da. Jeg synes, det eneste, det virker ligesom om det eneste, du kan, det er at låse mig fast. På samme jeg kan også gøre sådan her. Det der, jeg synes, det skader dig jo ikke. Jeg tror virkelig, du er immun over. Er det mig, der er det? Mwah. I'm invincible. Ja, jeg forstår ikke det her spil. Det gør jeg heller ikke. Tror du ikke, vi skal spille en campaign? Du slår dig mere ihjel, end jeg gør. Du mister ikke noget liv? Hvorfor får du så meget liv? Du har helt vildt meget, du har fået liv igen. Ja, det der heroic revival. Jeg forstår det ikke. Det er... Du mister ikke noget liv, jeg forstår det virkelig ikke. Skal lige land on. Det er nok det, faktisk. Yeah! Så er Toad Gevor, der er der lige her. Jeg mister liv der. Sådan der. Det var faktisk det, der gjorde dig udødelig. Det var det, du fløj. 2-0. Skal vi spille en runde mere? Round 3. Nej! hvorfor? Hvad har jeg gjort for at fortjene det? Nu samler jeg altså bare nogle bord op, nu er jeg pisse ligeglad. Og hvad fanden samler du et bord op? Jeg trykker bare på det. Die, mofo! Så er det bare væk. Au, for helvede. Nej, jeg ramte siden. Fuck. Kan du ikke gå din vej? Jeg er lige gang med at tæve ham her. Det er lidt lort. Er det dig, der gør det? Ham der nazien? Ja. Okay, jeg får ud af det her. Det er jo snydt, du bare kan flyve rundt. Ja, nu vil jeg også lige vinde. Du får aldrig lov til at vinde. Så jeg vidste, der er næsten ikke noget liv, at det er. Oh, fuck. Ej, det er løgn. Kom nu, lad mig lige. Ja, tak. Du kan stadig godt ramme mig, selvom jeg flyver. Det der is nu, det var så røv lang tid. Ja,
Hvor, jeg har ikke nogen ting, der kan slå dig ihjel med ham her. Jeg har bare freeze ray og ice bullets. Jeg har noget, der kan slå dig ihjel. Det ved jeg da godt. I den grad, det skadede næsten det hele dit liv, var. Men det er jo pisse irriterende. Jeg kan ikke... Aaaaaah! Let me kill you. Jeg tror, du har sammensat dit hold af to folk, som bare gør, at jeg ikke kan gøre noget i alt for lang tid. Men jeg kan flyve for evigt. Hvorfor kan du flyve for evigt? Det giver ingen mening. Nej, det gør det ikke. Hvor er din mand henne? Hvorfor står han derinde? Det er fordi, så kan du ikke stå om ihjel. Skal jeg lige vise dig, hvordan? Vise dig, hvordan man gør, for jeg kan også flyve. Jeg har ikke noget behov for at revive ham. Det er fuldstændig ubrugeligt, det er lidt sjovt. Fuldstændig. Men det mister du ikke liv af, der. Kan du vide, om jeg kan, når jeg flyver selv? Jeg kan imprison dig. Når jeg selv... Nej, jeg kan stadig ikke ramme dig. Så lander jeg der bare under dig. Okay, jeg forstår sådan ikke det her. Det gør jeg heller ikke. Det var ikke helt det, jeg havde forestillet mig. Nej. Jeg tænker, skal vi ikke spille det? Det ved jeg ikke. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Jeg kan lukke dig, kan jeg. Nej. Hvorfor kan jeg ikke? Det er sjovt, jeg kan ikke slå dig ihjel. Du har valgt ens. Åh, oh, der mistede jeg 3 view. Fantastisk. Taking fire and not the good kind. Findes der en god måde at tage? Du kan bare jeg ender med at slå mig selv ihjel. Det er det godt. Jeg tror, det er fyr lige over dig. Jeg kan miste også en crush der. Hvad? Nej, mistede jeg ham nu? Ja! Yeah. Turning up the... Ah! Du er altså godt klar over, at du bare står der selv ihjel. Ja, det er jeg udmærket klar over. Så det er det. Ups. Fuck this shit. I'm out of here. Altså, jeg ved ikke, hvad det her er. Der må være en anden måde, jeg kan vinde på. Nope. I'm invincible. Okay. This shit is fucked up. Nej, jeg quittet. Jeg vandt. Woohoo! In your face! Jeg trykker på escape i stedet for F1. Det var det, hvor jeg vandt på. Nå. Tak for denne gang. Det var ikke et særligt godt spil. Jo, nu spiller vi noget andet. Hej. Nu prøver vi lige at lave vores egen mænd, og hvorfor introducerer I ikke? Du er ikke din? Min hedder Headline Red, og er baseret på Blitzkrieg-figuren. Og jeg er totally not Nazi. Hitlers kæle af dinosaurer, som er en eller anden prøver at slå ham ihjel. Men det er lige meget. Lad os prøve at se, om det er for... Oho! Hvor stor er du? Cirka normal størrelse. Er du stor? Lidt. jeg fylder lidt. Så dø! Bring it on! Kapow! Det er for langsomt, den stål her. Jeg kan ikke ramme dig. Kom nu. Jeg er fucking hurtig. Fuck, du er hurtig. Hvad fanden? Kapow. Kapow. Åh, oh, nej. Du one-hittede mig. Sådan der. Don't mess with the dinosaur. You sir, papers. Jeg tror, jeg skal gå sådan, at jeg faktisk kan ramme dig, fordi det her, det går alt for langsomt. Læg et... Hvorfor kan du skyde så hurtigt?
Ja. Drop den gang. Nej, det var fandme tæt ud. Det er jo se, hvor langsomt det bevæger sig. Så nu er du snart fanget. Du er ved at være fanget nede i et hjørne nu. Du vil også bare slå dig ihjel. Kom nu. Nej, fucking træ stod i vejen. Fordi der var det der, det gør så ondt. Sådan der. Ja tak. Hvorfor har jeg ikke noget liv? Kom så. Ja tak. Hvorfor er du ikke bare slå mig ihjel der, hvor du står og er usynlig? Hvor meget liv har du? Jeg har 10 HP. Nå, jeg har 23. Min stråleskade er 30. Og den har en chance for at skade 300%. Du ramte ved siden af med den der ting. Men altså, der skal også, du skal ramme mig 4 gange, så dør jeg. Det var den fjerde gang. Hæ? Hvor fanden har du så meget liv? Du har 110 HP. Har jeg 110? Nå, det har jeg også med fuld. Jeg har også taget sådan, jeg har rigtig meget liv. Jeg kan godt forstå, hvorfor jeg bare dør. Ja, det kan jeg også godt. Du har 10 liv. Du har bare gjort sådan, du er mega hurtig. Men det er faktisk også ret effektivt. Jeg kan ikke ramme dig, fordi jeg kan... Det er griner, at min mand siger sådan. Nej, how is this possible? Ja, min har stemme som... Min har samme stemme som dig. Jeg er sådan en kæmpe dinosaur. Dej, mofo! Prøv at tænk på, hvis jeg skød hurtigt. Hvis det der, den ikke bevægede sig så langsomt, som den gør. Så var du bare død med det samme hver gang. Du slog lige dig selv ihjel. Jeg gider ikke det her. Jeg tror, du var bare alt for lidt. Lorte spil. Du har 10 liv. Du kan ikke holde din skid. Nej, det er da godt klar over. Godzilla is coming for you. Fuck det af. Du får mig ikke. Fuck det af. Kig kvinde der. Hjælp. Hvad der står der? Pis. Har du samlet et hegn op? Ja da. Altid. Også i hvil. Det er lige glemme. Okay. Men du, hvad? Try dodging a grenade, og så står jeg med et hegn. Jeg giver op, jeg gider det ikke. Kom nu! Wow, du ordnede. Det var en gang der, hvor den skadede sådan 2% eller sådan noget. Kapow! Kom så! Au, fuck. Kapow! Det er lidt træls der. Har du lang range på den der? Ja, jeg har. Det kan jeg godt se, du har. Okay, det er fucking smart. Din er faktisk lidt bedre end min, når du gør på den måde der. Jeg kan ikke... Når jeg kiter dig. Når du faktisk spiller ordentligt, så har jeg ikke en chance. Nej. Fordi den er for langsom, den stål her. Hvis nu den bare sådan ramte dig med det samme. Det er løgn. Fuck. Launching. Jeg kan bare sætte noget mere fart på. Skulle man tro, jeg kunne, ja. Kan du også? Ja, ja. Men det har bare ikke rigtig point til det. Så er jeg nødt til at gøre sådan, at jeg kan holde til mindre. Jeg var sådan et stykke for at ramme dig der. Oh yeah. Nå. I don't care. Kom så, I'm coming for you. Hvor er du henne? Nå, du døde skal jeg ikke. Nej, den dodging er granat. I catch a grenade for you. Kom så, dø med dig. Dø med sig.